Hvad fik mig til at gå i gang med træning første omgang? Jamen, det var egentlig, at jeg spillede amerikansk fodbold. Og der var det jo ligesom et krav, at for at kunne præstere bedst muligt, så skulle man styrketræne. Og det var ofte tung styrketræning, squats, dødløft, bænkpres, og man skulle gerne gøre det et par gange om ugen, fordi man blev faktisk også testet i det. Jamen, jeg kan godt lide at arbejde med mennesker, fordi jeg godt kan lide at se den glæde, det giver, når folk de oplever glæden ved at kunne bevæge sig og træne. Jeg kan også rigtig godt lide den følelse at hjælpe folk med at komme af med deres smerter, fordi jeg selv har stået i en situation, hvor jeg har oplevet at have ondt i kroppen, og derfor vil jeg rigtig gerne kunne hjælpe andre med at komme over den følelse. De vigtigste værdier her i fitnessklubben for mig, det er især fællesskabet. Folk er altid hej og altid super glade. Derudover går jeg også rigtig meget op i den faglighed, der er i fitnessklubben, at trænerne de ligesom gør rigtig meget ud af at kunne gøre sig selv fagligt stærke og blive klogere i den forstand.